I september sidste år, der fik det boligsociale sekretariat en ansøgning fra en beboer herude i Axelborg. Han kom med en idé om, at der skulle bygges en kastegård til områdets børn og unge. Ansøgningen blev positivt modtaget i boligforeningen, og efterfølgende var vi i en arbejdsgruppe, der blev dannet hen over vinteren. Arbejdsgruppen var et samarbejde mellem boligforeningen AAB, den lokale cricketklub i Horsens, det nationale danske cricketforbund i København, lokale beboere og frivillige, stærke frivillige kræfter fra området. Marie, vi kender jo hinanden, men hvorfor møder jeg dig her? Jo, men som præst over ved Sønderbro Kirke, så er jeg jo medlem af Sønderbro-gruppen, og det er naturligt at være med i sådan en dag som i dag, hvor der er fest og åbning af en ny aktivitet. Fordi kirken gerne vil være en del af det samfund, vi nu er i. Vi er ikke sådan et lille helle for os selv, vi hører med i samfundet her. Jeg er glad for, at folk herfra kommer over til os, men vi vil også gerne komme ud, så vi ikke bare sidder over i det pæne hvide hus derovre. Hvad er Sønderbro-gruppen for noget? Jamen, Sønderbro-gruppen er jo sådan et arbejde på tværs af foreninger og institutioner og borgere på Sønderbro, som har eksisteret i over, ja, siden 25 år, tror jeg. Og har været med til at gøre Sønderbro til det faktisk er, at man gør ting sammen, i stedet for at nogen gør noget for nogen andre. Projektleder Mette Børgesen bød velkommen og takkede alle, der havde givet deres bidrag til, at dette projekt skulle blive til virkelighed. Desuden alle de mange frivillige hænder, der har hjulpet til det. Det er nemlig i meget høj grad selvgjort, den flotte nye kastegård, vi har her. Og hun takkede så endelig alle de mange mennesker, nogen med tilknytning til cricket, men også bare med tilknytning til fællesskabet på Sønderbro, takke dem for, at de møder op og gør dagen festlig. Derefter overgav Mette ordet til Paul Tambiraya, som er idémand til projektet, har skrevet ansøgningen og har fulgt det hele vejen igennem. Han bor selv sammen med sin familie i Axelborg og har gjort det i fulde 26 år. Der er mange børn her i området, siger han, der spiller cricket i deres fritid. De spiller i Horsens Cricketklub, men i fritiden og i weekenderne leger børnene her i området, og de spiller cricket. Med kastegården har vi bidraget til et bedre fysisk miljø for børnene at vokse op i, gode muligheder for træning, der nu er lige uden for døren med voksne tæt på. Og han siger jo, at vi er mange mennesker, der har hjulpet med at lave kastegården. Og de får en tak af grupper og institutioner, der har været med til at gøre dette projekt til virkelighed. Endelig har retter en speciel tak til det boligsociale sekretariat i Martin Horsens for at være med til at gøre drømmen om en kastegård til virkelighed. En fremtid. Umiddelbart lyder det jo som en meget god idé for et forbund at gå ind og hapse så mange som har cricket per tradition, derfra hvor de kommer, i hvert fald forældrene. Det er rigtigt. Altså, for os er det jo en mulighed for at få udbredt sporten. En ting er, at tamilerne spiller det i forvejen, men også for at hæve nogle af de andre unge mennesker fra boligområdet, eller områderne omkring det her boligområde, ind, og så prøve at spille cricket, og så forhåbentlig, at de kommer ned i klubben.
Der er noget med, at Horsens har vundet en pokal en gang, eller hvad vundet? Ja, sidste år blev Horsens dansk mester i drengerangen, altså under 14 år. Ja. Der vandt i DM, som en stor overraskelse, men rigtig, rigtig flot arbejde. Og det kan man jo så takke klublederne for, og de træner, der rundt. Det er Rammes, der er træneren, ikke? Det er Rammes, der er træneren. Og du er landsholdsspiller? Ja. Ja. Jeg spiller for Danmark. Ja. Det har jeg gjort i 5-6 år nu. Ja. For senior landsholdet. Hvor kommer du ellers fra? Skanderborg Kreklub. Ja. Og så mine forældre, de kommer bag fra Pakistan, ikke? Det er så simpelthen per tradition, at du spiller, cricket? Ja, min far han tog mig med for... Vi var cirka 5 gange så store, som du slog før. Så er jeg været i gang lige siden. Så. Og den meget flot udstyr her, kan du ikke lige sådan præsentere det lidt? Jeg er jo fuldstændig blank, og det er mange, hvor jeg ser også. Ja, selvfølgelig. Jeg har nogle skinner på her, som beskytter benene og knæene. Så har jeg en lårbeskytter på, som beskytter låret selvfølgelig, og en inderlårbeskytter. Så har jeg egentlig handsker, tykke handsker, og en god hjelm, der beskytter hovedet. Og så har vi, battet, som vi skal bruge. Så det er det vigtigste, det er det her, for det er det, vi skal bruge, når vi slår til bold. Noget tyder på, at den bold slår hårdt. Den slår rigtig, rigtig hårdt. Det er rigtigt, du er den lokale træner, ikke? Den lokale træner, det var Horsens Skriveklub, der er officielt, der var tre træner. Der er en, der hedder Ulla Schaumann, han var tidligere landsholdsspiller. Og så den anden hedder Tars, han var også, han er også træner. Og så mig står som ungdomleder, og så træner. Men der var det vigtige, det er Ulla Schaumann og Tars, der træner Skriveklubben. Og så går jeg også træner. Og så vidt jeg er underrettet, så har du også op til flere sønner, der også spiller cricket. Ja, jeg har 4 sønner, der spiller cricket. Alle 4? Alle 4, de spiller cricket. Rigtig fremgang i cricket. Men det er vigtigt, der skal skabe mange ungerne til cricket. Fordi cricket er jo en, man siger, en gentleman-spil, ikke? Ja, det er det. Det er jo cricket, det er vigtigt. Når du spiller cricket, du skal lære opførsel, på ordentlig opførsel. Og en ordentlig sammen. Jeg kunne forstå, at Ramesh, han tager sig af de helt unge. Er det sådan? Han er formand for, Ramesh er formand for ungdomsafdelingen. Ja. Og så er det Tas, og så undertegnet, der hovedsageligt træner dem. Ja. Ja. Det var de engelske jernbanearbejdere, der var herovre og lavede jernbaner, der introducerede spillet i sin tid. Ja. Så det er jo så tilbage til 1800 eller andet. Ja. Nu ved jeg godt, du ikke er fra 1800 eller andet, men har du spillet cricket som ung også? Jeg startede vel, da jeg var 9 år eller sådan. Ja. Og forløbet så har jeg spillet den sidste kamp i søndags. Så handler det her om at mødes om et fællesskab, hvor man har en interesse med en del af andre. Og så er det egentlig lidt ligegyldigt, hvor folk kommer fra. Fordi har man interesse for cricketsporten, så mødes man, og så har man det sammen. Og det giver selvfølgelig også nogle andre ting. Det giver nogle venskaber, som rækker ud over cricketsporten. Og det er jo kun dejligt, når folk fra lokalområdet møder hinanden og lærer hinanden at kende bedre.